She looks like Santa's wife. Åh, det var virkelig nederen. Do you guys see I'm crying? Fuck, det glæder jeg mig til. What the actual fuck? Deltag en gækker, mom! Jeg mangler nok min kæreste. Den der hjem, der får jeg godt din aftab på. Åh, tak! Guten Morgen fra Østrig. Jeg har lige afsluttet, lige afsluttet den sidste vlog, som lidt blev sådan en kom med mig til Østrig kind of vlog. Og nu tænker jeg at starte the real ski content. I dag er det dag nummer 2 på ski. Vi var allerede på The Slopes i går kl. 10, tror jeg, fordi vi ankom kl. 9. Alle dem, der havde været op hele natten for at køre, de kom bare direkte på skiene. Og jeg var faktisk den, der var mest sådan udmattet og træt, men jeg var den eneste, der overhovedet ikke har kørt bil, fordi jeg er natteblind as fuck. Jeg har faktisk 2 jakker med. Det er måske sådan lige lidt overdøvet, men det er fordi, jeg havde købt en The North Face jakke til at have på, altså på ski, og så fik jeg manglet en god vinterjakke til, når jeg skulle gå tur med Lulu. Og så var jeg genbrug, og så fandt jeg en helt ny hvid Peak Performance jakke. Jeg havde så gerne have sådan et helt hvidt sæt. Mine bukser er der så godt nok hvide, men så kan det være til næste gang, at jeg køber. Nej. Mine bukser er så godt nok sorte, så det bliver hvid jakke og sorte bukser, men det er være til næste gang, at jeg får købt et par hvide bukser, hvis jeg har lyst. Hej, hello. Are you making a get ready with me? Jeg har lige startet vloggen. Should I get ready with you? Yes, please. Jeg skal flette min anden hår. Har du fedtet hår? Ja. Yeah. Wow. Yeah, it's really not doing great. Men jeg tænkte, jeg har set overalt på TikTok, at sådan piger, de ligesom sætter deres hår, og så sådan leaver de out 2 strands, som de kan have sådan ud over alt det der hjelm og sådan noget, fordi så ligner man rigtig meget sådan en pige. Så jeg tror, jeg vil have 2 laveflætninger. Men det kan jeg jo ikke. Nej, det kan du ikke. Men jeg skal nok flette på det, hvis det er. Nå, hvor kom jeg fra? Jeg tror faktisk lige, jeg lægger et lag nummer 2 af creme. Det gør nemlig også, hvis jeg kæft, ens hud bliver tør her i the cold. Der var sådan minus 20. Der var sådan minus 20 grader i går, så det giver god mening, at ens hud bliver så tør. Jeg var også helt rød i vejret i går, da det var kisse, det var også pis. Nå, men jeg var også helt rød i vejret i går, fordi at jeg havde fået så meget sol. Det føler jeg så overhovedet ikke, man kan se det af, men det er okay. Jeg var helt rød næse, fordi jeg pudsede så meget næse. Vi er faktisk 2, der er forkølet. En er sådan nyforkølet. Det er min mors kærestes brors søn, som er lidt yngre end mig. Han ligger vist helt død over på sit værelse med influenza, og så Karo, hun får en gang om måneden, får hun halsbetændelse, fordi at jeg ved ikke, hvad der gør med hendes hals mellem lov, hvad det var. Så hun vågnede i morges med halsbetændelse. Kæft, mit hår, det gror hurtigt. Det er jo ikke lang tid, siden jeg har fået det farvet. Hold da. Er mommy her? Du skal sige hello. Til hvem? Til the vlog. Til hvem? Hello. Here's the birthday girl. Wow. Here's the birthday girl. Do you feel younger or older? I feel much younger now. Okay, fantastisk. Much younger. Fordi jeg har fået min kæreste, han sagde, at jeg havde gode gener. Ja. Her til morgen. Men det betyder jo, at jeg har så gode gener. Ja, det tænker jeg. Perfekt. Så det tog jeg som et kompliment. No. Ej, du har Asterix og Obelix. Jamen, han svømmer hele vejen op. Jamen altså, der er jo ikke et øje tørt. Hvem fanden vil du gøre det i sit børn? Det ved jeg heller ikke, men jeg synes, det er hyldende. Ja, det er det godt nok. I'll see you when I'm ready. Lige nu fletter Misse mit hår. She looks like Santa's wife. Og jeg ligner lidt Rudolf lige nu. Ej, det er fordi, jeg kom til at skrabe noget af min hud af på min næse. Åh. Jo. Kan du lige have hovedet lidt mere spæk? Jamen. Put food. This better be pretty. Do you guys see I'm crying? Yeah, hello, mommy. Also, I'm sweating. Ow. Also, do you want to hurt me? Ow. Really feels like you do. Den bliver også meget pænere end den anden. Do you guys see I'm getting a facelift? Just try to flash the note. So cold. Yeah, blame my hair. Yeah, I'm blaming your hair. Michelle, y'all can see it, but der ligger bare fuck mange krummer derovre. Det er Michelles side. You're so pretty. Nu laver jeg lige en get ready with me. Caroline, take over. This is very necessary stuff. Face cream med 30 SPF and the sunstick med 50. Oh, so we're using my makeup now? Yes, I did not bring any makeup. Final. Hold da kæft, det var lyst. Michelle getting ready. Michelle, er det så faktisk lidt sødt med det der? Jamen ikke også, jeg lige var finde TikTok. Hej TikTok'en. Ej, det er vildt cute. Ja, er det ikke det? I want a picture. Ej, jeg vil også se så cute. Nej, jeg slettede bare lige den hele. Ej, det var virkelig nederen. Ej, jeg overvejer at starte forfra. Jeg overvejer til sweatpants på enden af bossen, at min ass er bedt ud. Ej, jeg overvejer at starte forfra. Jeg tror, jeg starter forfra. Og jeg starter over. Og produktion. What the actual fuck? Michelle, kan jeg få dig til at hive i mine sweats? Okay, vi starter lige forfra. Now we are almost ready to go. Vi har so. Michelle is looking very cute. Jeg lige så wow. Wow. So cute.
Now I need to put the rest of the clothes on. Jeg har these fantastic skibukser. Spørgsmålet er bare, this is enough. Altså, I mean, jeg har tre lag på. Should be enough. Enough, Michelle. Would we need to see that? Should gå på toilet nu, så vi kan komme afsted. Du vil ikke have dig nice ass in this jacket. Den der hjelm, der får jeg også din ass på. Åh, tak. Og vi skal også pakke lommeslik. Vi kalder det børnebenzin i vores familie. Så tager vi altid sådan noget slik med. Jeg har i hvert fald altid lommeslik på mig sådan generelt. Dagens børnebenzin. En kårlig bar. What else can we find? I'm spotting a juice break. Står lige i køleskabet her. Ui. Jeg håber, at man skal tage en rygsæk med. Should I? Juice break also in the other pocket. Stay proteined. Burde man også lige have sådan en der med? Ja, det burde man. Horsa, har jeg ikke en ekstra lomme? Jeg fik min lomme her, det kan være, den skal lige holde til brystet. Så har vi lige til, når vi er træt på pisten. What else? Halsbolcher. We need those, for jeg er i hvert fald halsbetændelse. De kommer lige den her. Michelle, er vi snart færdige, eller hvad? Nå, no, fuck. Han tænker noget forkert. Skal vi lige tage et selfie? Eller er det Michelle her? Michelle bliver ikke. Ej, Karoline, så det her godt ud. Hvad fanden skal jeg tage? So sorry, Michelle, I love you. Sådan her drikker vores mor vand. Og så kigger hun på det, som om hun lige har drukket det hele, og det har hun bare ikke. Og jeg hader ordet gondom. Det siger mig intet. Det kilder ingen af de rigtige steder. Jeg føler, jeg mangler et eller andet. Jeg mangler nok min kæreste. Nå, nej. Vi tog gondomen. Og vi har lige lavet sådan en transition, hvor der vi kommer op på skibakkerne. We're ready to hit the slopes. Look at her go. Kom nu, vælt. Vælt. Oh no, she's way too fast. Story time. I går, da vi sad i en af de her lifte. I går, da vi sad i en af liftene, så Karo, hun skulle bare lige have sin lommesnack frem, og så lige vil sige det, shup, og så du er en i hendes stave. So that was great. Jeg tror faktisk, det passer ind, at nogen kan ske på nogen af os. Nej. Nå. Jeg tabte et ski. Det kan jo smukke det skift. Ja, det er måske selv den bedste. Right now I'm tying my pants. They're a little bit too big. I'm using vores moms skævebånd. She har dem med kibbutztak til. Hashtag do it yourself. Yes. Så er de ingen vegne. Det kan jeg faktisk lidt mærke, at de gør. Hvad er klokken? 12:15. Klokken 1, der skal vi mødes der, fordi der skal vi alle sammen med kejserschmarrn. Åh, oh. Fuck, det glæder jeg mig til. Oh my god. Åh, der er en, der væltede. Well, sådan kan du gå. Det er jo smukt. I'm so sorry. So sorry, my love. Hallo! Vil du fortælle, hvordan vi skal med? Vi skal have kejserschmarrn. Hvad er det? Kejserschmarrn er panik, tykke pandekager, der er skåret i strimler, og så er der hældt flagmelmus. Er du klar til at taste det? Is it all you've ever wanted? Or more? All you've ever dreamed of? Jeg synes, der mangler noget mere. Du kan også spise det hele. So sorry. Jeg vil gerne have flagmelmus. Mommy, vink! Jo, jeg kan altså godt finde ud af at skide på andet end blå bakker, men det er bare ikke lige der, jeg tør at finde, fordi sådan er også nogen, der skal ikke komme af. Oh, look at her go! Fuck nice! He's coming. Åh, der er en skiskole dernede. Nå, nu er jeg i hvert fald kommet hjem. Jeg har så meget prøvet mit ene øre. Hvis jeg holder mig for det her, så er det som om, at jeg holder mig for begge ører. De andre, de er stadig ude på løjten, skulle jeg til at sige. De er ude på... Nu vil jeg tage mig. Der er lidt langt bade. Okay, change of plans. De andre, de tager ned og får en omgang øl eller sådan noget. Ned på noget, der hedder Nederhytten. Nu gør jeg mig klar igen to go get øl. Det er så varmt i dag. Jeg har taget alt for meget tøj på før. Jeg tager kun lige den her på. Så let's go. Her så har vi sådan et sted, hvor vi store alle vores ting. Og her er mine ski boots. So cute. Now we're all ready and set. Here we go. Okay, nu er jeg på liften. Og jeg tror også, jeg tager liften hjem igen, fordi jeg har ikke hverken tid hjælp eller noget smøs på, og jeg gider faktisk ikke rigtig skib med i dag. Cause I'm so tired. Så er der blevet bestilt jægerbom. Er vi klar på lidt jægerbom? Really ready! Selv tænk en jægerbom! Var den god? Nu får Michelle en rom og cola. Wow, who is she? Happy birthday, mommy! Oh my god! Okay, pro filmer! Hey, come here!
walk down the stairs while wearing ski boots. Ski, ski, ski boots. So, once at a time, and you just keep. That's what you call it, honey. We're running. Yes, very fast. Really fast, huh? Also, leave that back before. Little girl. So I went in there, and then I was like, wait, what? That's way too small for me. So I was like, wait, what's happening? And then I saw the sign that said Klein Mädchen. Fuck the toilet. Okay, so I went in here, and I'm gonna pee here. Okay, now we're not. No, are you gonna go with me? Yes. Okay, that's great. This is me, drunk, a little bit, but... This is me, drunk. Ej, men det er fordi Michelle, hun er ikke vant til at drikke, så Michelle, hun er måske drunk. Fuck, jeg skal tisse. Rolling. Jeg synes, det er halvakad at være fuld, når mor hun også er der. Mor, hun er fuld. Klasen er godt kørende. Klasen. Yes, men han er great. Han er godt kørende. Vi skal have Silas lidt med i gang. Silas, han skal drikke sundere. Fuck, jeg skal tisse. Måske vi skal prøve at få mor til at prøve at snuse. Ej, men det er lidt... Jo, vi skal stømme op til mor til at prøve at snuse. Run. Jeg ved ikke. Og jeg holdt så mange problemer, mens vi stod derinde i det der fucking aftenskin. Ej, jeg synes, det er cool. Det lugter af dusk. Hallo, der er dusk. Hallo, der er dusk. Hallo. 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 And this is where we're staying for tonight. Okay, so right now we are ready to one. Okay, lige nu der er vi alt for fulde til at ski. Nu er vi på vej tilbage til hytten. Venter lige på de andre. This is how to ski 101, er du klar? Ja. Perfect. Then you do.